Du har set dig igen. Nej, du har ikke. Jeg vil blive ældre nu. Jeg vil gerne have familien samlet omkring mig. Helge, mein Freund, ordet er dit. Jeg håber, vi må få en dejlig fest sammen. Allerførst vil jeg gerne holde en lille tale. Det er en slags sandhedstale. Og jeg har valgt at kalde den, når far skulle i bad. Helge er en renlig mand, og vi er jo samlet her i dag for at fejre Helge på hans 60-års fødselsdag. Nu skal jeg kraftedeme at sige dig noget, du! Kære Christian, det er så vigtigt at kunne skelne mellem digt og virkelighed. Det der, du taler om, det kan jeg slet ikke huske. Min far er begyndt at tage mig igen. Og så lader han os på den grønne brix. Nu er jeg for noget respekt! Og voldtog os. Udnyttede os. Seksuelt havde sex med sin kæres mål. Christian? Hvad nu, hvis jeg rejste mig op i stedet for dig og satte på ord om dig?